Er du kommet til de her Dubarry-støvler og er lidt i tvivl om, hænger pris og kvalitet sammen? Så kan jeg i den grad fortælle, at prisen matcher kvaliteten. Her er der tale om en støvle, der er 100% vind- og vandtæt. Ja, man kan sågar stå ned i dem med en balje vand. Ja, og så er de faktisk også lavet i Gore-Tex. Er du i tvivl om din størrelse, jamen så kan du se heroppe over, om det passer til dine ben. Og igen, vi har en højde, og vi har en vide. Højden er op til knæet under knæskallen, og viden det er på det tykkeste sted på din læg. Og skulle du være endnu mere i tvivl, jamen så snup da lige telefonen og giv os et kald, eller kom ned forbi butikken og prøv de her kvalitetsstøvler.